Jamen, jeg kan godt lide det spørgsmål, fordi at nu er der jo lagt op til en rigtig sandwichop mellem DF, V og K, for at nu de sådan kører hårdt på S og SF omkring det her med 12 minutter. Jeg kan godt lide, når at politikere de stiller sig op på noget. Og det omkring de 12 minutter, det er et socialdemokratisk parti sammen med SF, der fremlægger det. Det er noget, vi gør i ansvarlighed, fordi at vi kan se, at der er en kæmpe udfordring. Vi kommer til at mange hænder på det danske arbejdsmarked på længere sigt. Men spørgsmålet var, hvordan skal der ske? Hvad skal der ske? Og derfor, der må vi også gå i gang i dag med at træffe beslutninger, der kan gøre, at vi i fremtiden kan få folk til at arbejde mere i Danmark. Det er noget, regeringen løser på. Det er at bede en bestemt gruppe, nemlig efterlønsmodtagere, om at gøre, at de bliver tvunget til at blive på arbejdsmarkedet. Men hvad gør vi? Og så kommer jeg med vores ude. Og derfor gør vi på totalt vanlig tradition, når man skal lave sådan nogle løsninger her på arbejdsmarkedet. Vi indkalder til trepartsforhandlinger, altså fagforeninger og arbejdsgivere. Og det er den måde, vi har løst sådan nogle problemer på rigtig mange gange før. Der sætter vi os ned og aftaler, hvordan kan vi finde de her 5 milliarder kroner til. Og det gør vi, altså vores bud, det er ved at man arbejder 12 minutter mere om dagen. Og hvordan man konkret gør det, det er jo faktisk bare at følge den store viser, at vi beder folk om at arbejde 12 minutter mere hver dag. Det er noget, som arbejdsgiverne er... Så skal vi have det korte præcis svar? Ja. Når man er kompliceret. Ja. Spørgsmålet var lige, skal vi skære i ferierne, eller hvad skal der ske? Skal ordføreren tage ordet, eller skal politikerne? Ja, jamen det er lagt op til en trepartsforhandling, hvor at man giver dem, der kommer til at berøre, nemlig arbejdstagerne og arbejdsgiverne, at de kan have indflydelse på det. Og derfor der er jeg rigtig glad for, at Harald Børsen, som er LO-formand i Danmark, har sagt, uanset hvad, så er LO-fagforbundet forpligtet til at finde 15 milliarder kroner. Og vi ved jo, at arbejdsgiverne, de vil til hver en tid gerne have lønmodtagerne til at arbejde mere. Så der er fuldstændig konsensus om, at vi skal finde en løsning.